Så derfor så, for et halvt års tid siden, der begyndte jeg at spise pizza og pomfritter og salatmajones hver dag. Og det lykkedes mig at tage 10 kilo på de sidste halve år, så vi er på vej. Og udover det, så har vi også taget en sang, som ikke er vores egen, men sat dansk tekst til. Det var han jo også, hvad hedder sådan noget, det havde han også stor succes med. Og så udover det, så har vi kigget lidt hen af Niels Hausgaard. Han står altid og stemmer lidt. Og jeg tror også, han mangler vist heller ikke noget. Så så står og snakker lidt der. Kan vi skrue lidt op for den her? Så vi har taget et gammelt Dr. Hook-nummer og sat en lille sød dansk tekst til. Og på pladen, der er den at finde i en duet sammen med en svensk sangerinde, der hedder Erika Nordahl, som synger sammen med undertegnet og orkestret. Det er vi meget glade for. Hun kunne ikke være i aften, men det var i hvert fald fedt, at hun havde lyst til at komme over. Den lyder sådan her. Det sker ikke. En storm i et glas, det er det hele. Ikke engang en skænderi. I medgang og modgang lovede vi hinanden, at kærligheden var kommet for at blive. Vi har fået det sad gennem tykt og tyndt. Baby, vi har holdt den samme kurs, set stormfuldt vejr. For vores kærlighed er jeg dig evigt taknemmelig. Baby, med din hånd i min, kunne verden falde ned. En storm i et glas, det er det hele. Ikke engang skænderi. I medgang og modgang lod vi hinanden, at kærligheden var kommet for at blive.
feel.